sidst havde vi lidt gang i det, vi kalder det stående skud inden for håndbolden. Og vi havde gang i det med at få styr på det, så vi også vidste, hvor vi skød hen. Da det blev muligt, fordi man etablerede en lovgivning af landet, der handlede om, at alle unge i Danmark har ret til en 3-årig ungdomsuddannelse, så besluttede vi os til at byde ind. Malte får lige ordet på det næste. Fordi vi jo havde etableret en efterskole, hvor vi var dygtige til kostmiljøet, og hvor vi var dygtige til at bruge idræt som pædagogisk redskab. Og så faldt det lige til højrebenet, at naturligvis skulle vi bruge den viden også for at etablere en STU, som jo er kendetegnet ved, at vi bruger de to ting, vi virkelig kan i vores miljø her i forvejen, nemlig at skabe et kostmiljø, som betyder, at STU-uddannelsen får et ægte miljø, hvor man træner det at bruge selv og arbejder med det at bruge selv. Og så idrætten, hvor vi jo havde og har en tanke om, at det må kunne give lige præcis vores unge mennesker mulighed for at få et godt voksenliv. Det er nu jeres opgave at instruere dem, der kommer hen til jer. STU-uddannelsen går på, at vi kan tage en idrætsuddannelse her for særlige behov. Og man kan tage den juniors en idrætsleder, og det vil sige, at man kan komme ud og undervise fra 0 til 3-årige. Det du skal gøre her, det er launches, og den måde du gør det på, det er, at du tager benet her, sådan her, og så går du ned i knæ, sådan her. Og det jeg vil bruge til, det er at lære mig selv lidt bedre at kende, og også være en god arbejde med børn, har noget med idræt at gøre. For eksempel med idrætsleder, som vi er ved at uddanne os til her i den her uddannelse her. Det er i hvert fald det, jeg vil få ud af. Jeg har valgt den, fordi at jeg godt kan lide at dyrke idræt. Jeg synes, det er fedt, men jeg kommer i godt humør at dyrke idræt. Jeg synes, at vores uddannelse har, udover at vi jo går ind og bruger deres interessefelt som idrætten, og at vi her, synes jeg, på både efterskole og STU, har vi en stor viden i forhold til, hvordan man får det til at lykkes at bruge den idrætsinteresse. Så synes jeg, at vi lykkes med, at der er sammenhæng mellem deres hverdag og deres fritidsliv, eller også deres undervisning og uddannelse. De møder for eksempel på vores STU de samme personaler, som jeg lige har haft undervisning med for 2 timer siden. Jamen dem har jeg også vagtaften med, og siger godnat til kl. 22.30 i aften og siger, vi ses i morgen. Så der er sådan en stor samhørighed mellem selve uddannelsesdelen og så selve fritidsdelen. Det vi gerne vil have gjort nu, det er lige, at vi får kigget på, hvad for nogle ting mangler lige nu her at få løst. Vi har stuerengøring herinde. Om mandagen der uddeler vi chancer. Nogle har rengøring, og andre har madlavning. Og rengøring, det står bag at man nogle fejrer her i stuen og vasker gulv. Altså på efterskolen, der fik man sådan lidt mere støtte i det. Her skal man sådan klare sig lidt mere selv. Sådan lave mad og gøre rent. Men læreren hjælper os med at uddele, hvad vi skal. Og så bliver der en tredje en med en helt ny en med pulled beef. Da jeg kom her, det var nok det, jeg skulle i hvert fald blive bedre til, og vil gerne blive bedre til at lave mad. For det er ikke lige min helt største kompetence. I dag der skal vi arbejde lidt med omkring regnskaben over i huset. Om fredagen har vi økonomi, hvordan vi lærer budget og sætte sit eget budget op. Og hvordan det er at sådan have med penge at gøre. Sådan som man også kan lære det videre i livet. Så tager du de 142 her. Jeg vil gerne bruge den her uddannelse til noget, når jeg er færdig med den. Sådan komme i praktik hjemme, hvor man kan også måske på en rigtig skole måske, eller komme ud og undervise i klubber eller foreninger eller noget. Det, at man bliver tilbudt
et 24-timers miljø, hvor man prøver det af at bo selv for alvor, er jo noget helt andet end at have det på teoretisk niveau i et 8-14-tilbud. Og på den måde tror jeg, det gør en afgørende forskel. Kunne du ikke lige stikke mig sådan en også, mand? Det er rart. Det er rigtig fedt at bo sammen med nogle dejlige mennesker, men er jo trygt ved det. Vi har et godt fællesskab her på STU, hvor alle kan tale med alle, og vi spiser morgenmad til aftensmad sammen, og hvor man bare har det hyggeligt. Det fungerer rigtig godt, især med fællesskabet, og ja, vi kan snakke med alle, og ja, det er bare hyggeligt. Når jeg engang skal flytte hjemmefra, så kan jeg de praktiske ting. Sådan vaske gulv og lave mad og ja, alle de huslige praktiske ting. Det har været fantastisk at være i det fællesskab, og lærerne de er så flinke, og eleverne, og jeg synes bare, at det er så fedt. Og at være sammen med andre, der måske har ADHD eller den samme diagnose eller noget, det har det bare været pissefedt, det har det. Jeg tager gerne, mand.